Yes, god fredag, god weekend. Jeg er hjemme på Lidl, jeg fik solgt en flaske 3 kroner. Jeg har købt sådan en af de nye sodavand, jeg godt kan lide. Med lime og citrus. Lad os lige få smidt min taske. Men lad os lave sådan en John Winter på bedre tider video i stedet for bare en Lidl hår. Altså, der vil altid være nogle penge på dit kassekredit, hvis det ikke er trukket 100% i bund, som det er næsten nu. Der er 1000 kroner på hver, de har været fuldkommen trukket i bund 3 år, så der vil altid være nogle penge der. Men det er jo løsningen, at jeg skal ikke medregne de penge, der står der. Det er ikke nogle penge, jeg må bruge sådan normalt. Så jeg bliver nødt til at bare rundt uden penge nu, fordi jeg har brugt de penge, jeg måtte bruge. Jeg har brugt penge for min førtidspension og plus ekstra. Jeg har også brugt penge med opsparing. Jeg har også brugt penge med kassekredit. Så nu er jeg nødt til at stoppe. Nu tager jeg stoppe. Nu vil jeg gå det hele bare ned og på 0 eller anden tid. Ja. Så. Altså, der har bare ikke, der er så ikke nogen penge nu. Og så må jeg vente en uge. Om en uge kommer YouTube-penge. Og hvis YouTube-pengene ikke kommer, jamen, så må jeg så vente til ugen efter min førtidspension. Så kan jeg betale min regning, og så kan jeg starte forfra igen. Fordi hver måned, jeg ikke bruger penge på de kassekredit, jamen, så vil jeg have et lille ekstra beløb til rådighed. Så jeg lige skifte mine bukser. Altså, eller kan jeg fortsætte resten af livet med de der kreditter, vil være overtræk resten af livet, hvis jeg ikke får dem ned på 0. Så hvis jeg får dem ned på 0, så kan jeg så bedre styre det. Hvis jeg en dag, jeg tager på en biltur i Danmark og bruger 10.000 til benzin i 14 dage. Nej, de der kasker, de skal bruges til, hvis jeg tager på en, jeg får ferie i et eller andet, jeg skal for eksempel 14 dage rundt i Danmark, jeg skal bruge over 1000 kroner om dagen til mad og benzin. Så jeg lige kan tage på min kasker, de i stedet for at bruge alle pengene i min bank og sådan noget. Men det kan godt give, en mening at bruge penge på sin kredit, for eksempel i dag er det et fantastisk flot vejr, det er forår. Og sidde i sin lejlighed i vinteren. Jeg har ikke været i København 6 år. Så det vil give en god mening, og for eksempel, hvis jeg tager ind til København i dag, brugt 500-600 kroner. Og har haft en god eftermiddag aften. Og optaget et video også, det har givet en rigtig god mening. Så altså, alting i livet er altså ikke bare penge og økonomi. Altså, det har også noget at gøre med at leve lidt, føle, man lever. Så vi gør det bare ikke lige nu. Gør det ikke nu. Okay. Så men hvis jeg ikke kan, hvornår skal jeg så gøre det? Så der det forår, nærmest sommer, perfekt vejr. Så vi gør det så ikke i dag. Jeg brugte sidste penge til sådan en. 13 kroner. Det når vi til i aften. Lad os smide den her cola ind. Det er den der med lime. Så den er så faktisk til morgen. Den cola jeg sat ind nu, det er sådan rigtig mere til morgen. Fordi jeg har så brugt 13 kroner nu til slik, i stedet for at have købt 4 liter. Så lad os lige tage et glas vand. Det bedste vil være, at mit kassekredit er i 0. Plus jeg har en lille opsparing. Jeg har en opsparing til 1 måneds regning. Det er det, vi skal frem til den situation, for det betyder altså ikke så meget, at jeg tager ind til København og bruger 1000 kroner og 500 kroner. Men altså, jeg skal ikke bruge penge i København, bare fordi jeg har råd til.
optage, så kunne man bruge 1000. Skal der være et eller andet formål med det jo. Med at cykle rundt. Det vil ikke koste så mange penge bare lige at cykle rundt en dag her. Du kan godt cykle ind til København og cykle rundt og optage video. Så nu har jeg bare kun det her åndssvagt kælder her.